Under Folketingets første behandling af koranloven, der dukkede der en masse forskellige besynderlige, komiske, underlige situationer op. En af dem opstår, da Ole Birk Olesen stiller det her spørgsmål til Socialdemokratiets retsordfører, Bjørn Brandenborg. Nu hører jeg så for første gang, jeg synes ellers, jeg har fulgt med i den her debat, men jeg har ikke hørt nogen fra regeringssiden og regeringspartierne så tydeligt som hr. Bjørn Brandenborg nu sige, at grunden til, at vi skal gøre op med det her, det er et svar på, at vi bliver truet. At det, at nogen truer os, fordi vi har den tradition for at omgås overbevisninger, også religiøse overbevisninger, meget uhøjtideligt og kritisk, det, at vi bliver truet, gør nu, at vi bliver nødt til at forbyde det. Kan hr. Bjørn Brandenborg ikke høre, hvilken glidebane vi nu kommer ud på, når det eneste, man behøver at gøre, det er at true os, og så forbyder vi ting? Ordfører? Nej, det kan jeg ikke. Kære Bjørn Brandenborg, hvis du ikke kan se det, så har du altså et problem. Vi bliver truet. Vi retter ind. Vi bliver truet igen. Vi retter ind igen. Vi bliver truet igen igen. Vi retter ind igen igen. Det er det, man kalder for en glidebane. Stop nu den koranlov.